Hvad så alle sammen, og velkommen til den her Mit Føveri 2021-2022. I dag skal jeg selvfølgelig vise mit føveri som alle de andre år, men vi skal lige starte med at købe det først, fordi vi har ikke købt det endnu, så det er ikke så smart. Men jeg tænker, at jeg vil bruge ca. 1000 kroner som sidste år. Jeg gider ikke at brænde alle mine penge af. Det er jo ligesom at brænde alle sine penge af, og jeg er lidt en nøjere. Men det bliver ikke en traditionel video, fordi i dag kommer vi også til at have besøg af Justin og Sebastian, altså mine små fætter, som jeg også har lavet jeg tror, to videoer med. Et, hvor jeg var til fødselsdag hos dem, og så en, hvor at jeg passede Justin, som der var lidt besværligt. Og jeg tænker, at i dag så vil jeg lige fylde et fyveri af med dem, så de lige kan få følelsen af det, you know, de er kun et halvandet år eller sådan noget. Så jeg vil nok ikke lige føre nogle batterier af og sådan noget, så bliver lige bumpet og sådan noget, ligesom sidste stream, hvor at, jeg fylder fyveri af. Så jeg tænker bare, at det bliver sådan nogle knaldperler eller sådan noget. Altså det bliver ikke så vildt, altså chill, jeg er selvfølgelig ansvarlig, you know. 1500 likes, og så laver jeg en fyveristream med min lille søster igen. Sidste gang var hun jo ved at blive fyret ned, you know, som jeg sagde tidligere. Og I kan lige hurtigt se et klip af det lige her, hvis I ikke har set videoen. Som I kunne se, så var der lige fyveri lige over vores hoveder, og så blev det bumpet bag os, jeg ved ikke hvad. Men jeg tænker bare lige hurtigt, at jeg vil ud og købe noget fyveri hurtigt med min far, og så tænker jeg, at jeg vender tilbage, fordi at det er lidt kedeligt at se, når vi køber fyrerien og alt det der, som vi har gjort de andre år. Vi skal nok også skynde os rimelig meget, fordi det er ret sent, vi køber fyreri. Det er, altså, videoen kommer ud dagen efter den her dag, og det er altså rimelig sent. Men der kommer faktisk også en fyreristream ud, og det er i morgen, altså når I ser den her video komme ud på dagen, så er det i morgen, jeg laver en fyreristream, hvor jeg kommer også til at lave en giveaway på sådan en soundblaster, som der lige kommer op på skærmen her. Jeg har reklameret lidt på min stream, men den kommer jeg til at trække en vinder på streamen. Og så måske ikke laver jeg en favoritstream med min lille søster, men nu tænker jeg bare lige hurtigt, vi skal hoppe i gang med videoen. Så fik jeg købt alt det fyrværkeri, jeg skulle bruge, og vi fik også besøg af Justin, som vi så lige før. Sebastian, han kom desværre ikke, fordi at han sov. Det var rigtig, rigtig grinerende. Jeg havde måske forventet, at han måske var lidt bange eller græd, men han var faktisk sygt grineren. Som I kan se, så fik jeg købt alt det fyrværkeri, jeg skulle have. Der er ikke lige så meget som sidste år. Der er en masse små ting og sådan noget. Nu har jeg købt nogle lidt større ting end sidste år. Og jeg har købt en SAC-tilbud fra Bilka. Cirka 500 kroner, hvor jeg fik den her kæmpe raket med, som jeg også glæder mig til at fyre af. Så fik jeg købt et SAC-tilbud mere for cirka 300 kroner, hvor vi fik en masse ting, det her sorte sæt, og så fik jeg de her tre raketter og det her bomberør. Så fik jeg sidst købt det her Falcon-batteri og det her Hellfire-batteri fra Hjem & Fix, cirka 250, så det giver i alt 1050 kroner. Og jeg tror, det her sæt, det bliver altså godt, fordi altså, jeg kan allerede mærke, det er god kvalitet, fordi altså den vejer altså sygt meget, og det er jo ikke størrelsen, det er jo gørelsen, der er masser af krudt og sådan noget, you know. Altså det her mini-batteri, det vejer næsten lige så meget som Hellfire-batteriet. Jeg ved ikke lige, hvordan det kan gøre, men altså, jeg tror, de her, de bliver vilde. Husk nu, jeg laver en favoritstream her i morgen, altså dagen efter den her video kommer ud. Og der kommer jeg til at fyre en masse fyveri af, selvfølgelig. Og hvis den her video rammer 1500 likes, så kommer jeg til at lave en fyveristream med min lillesøster igen. Og jeg tænker, næste år så kommer jeg til at uploade mere content og måske nogle sketches eller sådan noget næste år. Jeg vil i hvert fald uploade noget mere. Det er også på grund af, at jeg er jo blevet 15 for ikke ret lang tid siden. Og det betyder altså, at jeg kan lave reklame. Jeg har allerede et samarbejde med SteelSeries. Men jeg kunne ikke lave så meget med dem, fordi at jeg var mindreårig, og ham forbrugerombudsmanden, ja, de var efter mig alt muligt. I ved det. Så næste år er jeg fuldt klar til at lave en masse kampagner, måske nogle unboxing og mange flere giveaways. Og på streamen i morgen, så kommer der også til at være en giveaway med den her soundblaster. På streamen, så kommer det til måske at være et spørgsmål eller sådan noget, så I skal se hele streamen, hvis I gerne vil vinde den her soundblaster. Men jeg tænker, det var alt for den her video. Smid et like, subscribe,
pas godt på hinanden, og så tænker jeg bare, at vi ses i min næste video. Godt nytår!